Goddag. Leil Sørensen her fra Varde. Goddag. Vente Pedersen her på Skive. Vi er blevet inviteret til det her vanvittige forum med de to tossekællinger. Ja. Hvad fanden er det for noget? Det er simpelthen, vi synes, det er rent skær latterligt. Det er fandme eme pinligt. Jamen, det er jo ikke engang sjovt. Nej, så skal vi sidde og se på det. Sidde og tro, de er skide, hammerende sjove, og de bliver da komikere, og de gør det en eller anden. Jeg har nogen af jer, der kender dem. Nej, det tror jeg vist ikke. Nej. Vi synes i hvert fald, det er pinligt. Derfor har vi lyst til at sende den her hate-video. Det tror jeg nok. Vi gider ikke at bruge vores mandag aften eller onsdag aften. Aldrig nogensinde. Aldrig nogensinde. Sidde og glo for sådan en komplet halvhjerne. Og bager kage, og hvad fanden tror de er? Ja, så du hende, der stod og danse? Ja. Men ved hvad? Det har hun da vist gjort for lidt af. Vi snakker godt nok også om i strikklubben, helt ærligt. Ja. Det der, det giver vi ikke en del af. Overhovedet ikke. Så det her, det må være en bøn til dem. Giver I for helvede ikke godt at lade være med det pæs. Løfte pegeferien. Luk for helvede af den blok, da. Farvel og bolde, siger vi bare. Ja, det tror jeg nok. Kan I pisse mig, hygge jer med. Ja, det her, som I ser ud. Hej hej. Hej.